Tusind tak. Det er et område, jeg har beskæftiget mig med i rigtig mange år efterhånden, og desværre er det ikke blevet mindre aktuelt med tiden. Jeg arbejder og er leder på et institut, der nu så arbejder med den grønne omstilling af landbruget, men samtidig handler det jo også om at øge det, der hedder resiliens over for de klimaændringer, vi står med. Og jeg skal skåne jer for alle detaljer i, hvordan klimasystemet hænger sammen. Men det er altså noget med nogle drivhusgasser og noget varme, der bliver hernede, koblet til rigtig mange processer på land og vand osv., som gør, at opvarmningen bliver forskellige steder på kloden. Og kigger vi ind i noget af det måske mere fundamentalt, der også har konsekvenser for fødevareproduktionen, så er det sådan, at opvarmningen er altså større på land, end den er over hav. Og hovedparten af kloden er hav. Så når vi snakker om en global middeltemperatur, så er den ikke særlig relevant for os eller for fødevareproduktionen. Vi oplever nemlig højere temperaturstigning over land, og det er noget af det, vi er nødt til at forholde os til. Tager vi i Danmark, og jeg tænker, at det kan være måske lidt det samme, også i hvert fald i det sydlige Norge, så har vi over de sidste årtier set en jævnt stigende temperatur, svarende til cirka en halv grads opvarmning per årti. Det er faktisk mere, eller det er højere, end det, der har ligget i mange af de klimafremskrivninger, vi opererer med. Tager man Danmarks Meteorologiske Institut, som har lavet et såkaldt klimaatlas over fremtidens klima, det de regner med, vi skulle ramme i 2040, der er vi allerede. Og det er jo ganske alvorligt. Oven i det kommer ændringer i nedbør, også i tørke og lignende. På vores breddegrader her ser vi jo stigende nedbør, gør vi også i Danmark, og det hænger sammen med et højere indhold af fugt i atmosfæren med stigende temperatur. Andre steder i verden fører det de samme forhold til stigende tørke. Noget, som vi har lært, og det er videnskaben som helhed, over den periode, hvor jeg har arbejdet med det her, har været, at vi også får en større variabilitet i klimaet. Og et af de første studier på det her, og den er godt 10 år gammel, af James Hansen. Det er ikke Hansen, det er Hansen. Han var en af direktørerne i NOAA, det nordamerikanske North American Atmospheric Administration. Han var faktisk den første videnskabsmand, der talte til kongressen i USA om klimaændringer. Det er adskillige årtier siden. Det har ikke hjulpet. Det han viste her på sommertemperatur er, hvis vi kigger herned af, så kan I se efterhånden, som årtierne skrider frem, så bliver der meget mere rødt der, stigende sommertemperaturer, men vi ser også en stigende variabilitet, og det kan I se på grafen ude til venstre. Det viser nemlig variationen i sommertemperaturer i forskellige årtier. Og efterhånden som tiden går, så bliver gennemsnitstemperaturen varmere, men variationen større. Og det er sådan set den stigende variation, eller frekvensen af de virkelig varme hændelser, der er skadelig også for verdens landbrugsproduktion. Så klimaet bliver mere ekstremt, og det har også fremgået af FN's klimapanelrapport i 2021, hvor man kigger i det her tilfælde på varmeekstremer. Det stiger over hele verden. Det samme gør tilfælde af kraftig nedbør, stiger også over hele verden.
og vi har også en stigende forekomst af tørke. Igen stort set over hele verden. Så ekstremer af alle slags, alle i virkeligheden negative for fødevareproduktion og forsyningssikkerhed er stigende. Og hvorfor er det så, at det er sådan? Det er koblingen mellem temperaturen og så indholdet af vanddamp i atmosfæren. Det gør nemlig, at når vi har stigende temperatur, så bliver der et større, så at sige, gab mellem, hvor meget vanddamp indeholder atmosfæren, og hvor meget kan den rumme. Så fordampningspresset stiger. Så vi ser med stigende temperatur på kloden et stigende fordampningspres, så stigende tørke. Så rigtig meget af den stigende tørke, vi oplever, skyldes ikke, at der falder mindre nedbør generelt set, men at fordampningen stiger. Det betyder samtidig, at for en given, så at sige, produktion af afgrøder, deres fotosyntese osv., skal der bruges mere vand. Så vandeffektiviteten falder. Vi får en mindre produktion for en given mængde vand til rådighed. Det er alt sammen dårlige nyheder, og det kommer jo så oveni, kan man sige, at vi jo også har de her stigende variabilitet. Så på tværs af hele kloden, i hvert fald for store dele af den, kommer vi også til at se, at det her har konsekvenser for jordfugtighed. Og det er jo noget af det, der også er udfordrende og truende for vores fødevareproduktion. Det går værst til de steder i verden, der i forvejen hører til den halvtørre semi-arid områder, som for eksempel i Middelhavsområdet. Og det ser vi jo så også i år. Der er lige nu en meget store trusler for olivenproduktionen i Spanien. Det er i virkeligheden koblet til, at de var truet allerede sidste år. Så sådan noget er noget, der hober op over tid. Og lige præcis i Spanien har de altså også vandet deres oliven. Ikke? Det er der andre steder, man ikke gør i tilsvarende omfang, men Spanien har haft en meget intensiv olivenproduktion. Så rigtig mange steder her truer det jo også den intensive fødevareproduktion, vi har. Går man tilbage i tiden, også i nogle af FN's klimarapporter, så kan man se den, der står AR4 til. Den var jeg selv med til at lave. Det var det der med Nobel og sådan. Dengang var vi i virkeligheden meget optimistiske. Ikke? Vi tænker, at det her kommer ikke til at gå så galt. Fordi vi havde i virkeligheden ikke dengang forståelsen af ekstremer og af variabilitet. Den har vi fået efterfølgende. Dels fordi, at vi er begyndt at kunne se den og opleve den, men vi er også, har fået også bedre modelapparater og så videre til at kunne undersøge den. Og det har så betydet, og det kan I se med den der, jeg var med til, det var den blå, den holder ikke længere, nu er det den røde linje her, som viser, at ved selv moderate temperaturstigninger, så påvirkes fødevareproduktionen negativt. Udbytterne falder, i hvert fald hvis vi ser det på et globalt niveau. Oven i det her kommer de risici, der følger med klimaændringer, og nogle af de risici er jo knyttet til de her ekstremer. Dem er der mange af. Hedebølger er noget af det, men jo også frost, sne, is spiller en rolle. I USA er sådan et sted som Norge, fordi får man isdække i stedet for bare sne, så kan det have meget store konsekvenser for græs og andre afgrøder, der gerne skulle overleve vinteren. Tørke er nok det mest alvorlige, vi står overfor. Det vil jeg vende tilbage til. Men også intens og langvarig nedbør, oversvømmelser, storme
koblet til sygdom, skadedyrsudbrud, som jo også breder sig som en konsekvens af ændrede temperaturforhold. Og klimaændring i sig selv øger simpelthen frekvensen af de her hændelser, og samtidig med en øget variabilitet fra år til år. Det gør det ganske betydeligt vanskeligere at være bonde, fordi man ved ikke nødvendigvis, hvilken situation man står overfor, så det her med at være forberedt på alt, er jo nok i virkeligheden en nøglefaktor i det. Jeg vil lige snakke lidt om et studie, vi har lavet, og som ikke alt sammen er publiceret endnu. Det er sendt ind til sådan et tidsskrift, der hedder Nature. Så må vi håbe, at de synes om det. Vi har kigget på ris, majs og hvede. Det er verdens allerstørste afgrøder, og forsyner langt hovedparten af verdens befolkning og en stor del af husdyrene med fødevarer og foder. Og det I kan se her er, at ris dyrkes selvfølgelig der, hvor det er varmt, men også der, hvor det typisk er fugtigt. Ris er ikke særlig påvirket i virkeligheden af de klimaændringer, vi ser for nuværende. Simpelthen fordi det typisk dyrkes der, hvor der er vand nok. Og majs er faktisk påvirket også af høje temperaturer, og det ser vi, og det er koblet formentlig også til en stigende påvirkning af tørke. Hvede er den mest dyrkede afgrøde på verdens plan, og den, der forsyner flest mennesker med mad og protein. Det er også den afgrøde, der typisk dyrkes uvandet, altså i systemer, hvor det gerne skulle regne osv. Det vi så har gjort er, at vi har kigget på, hvordan ser det ud med tørkesituationen på hvedearealet. Og vi har beregnet omfanget af alvorlig tørke på verdensplan, og det har vi gjort faktisk helt tilbage historisk, helt tilbage fra år 1900 og frem. Og det vi har kunne set er, at i det 20. århundrede, altså fra år 1900 og frem til ca. 1980, har det her tørkeareal i virkeligheden ligget temmelig konstant. Ikke? Godt, stabilt klima, også globalt set, med et typisk areal i et givet år påvirket af alvorlig tørke på omkring 8%. Vi kan så se, at fra 1980 og frem til år 2000 har vi set en stigning i forekomsten af tørke. Det er koblet til opvarmningen og den stigende fordampning, og det er jo en stigning på omkring 50%. Frem mod 2040, og måske endnu længere frem, I kan se på de her scenarier. De grønne bjælker her viser jo en stigning, hvor vi kommer op måske på 25-30% i et givet år på verdensplan af det her dyrkede areal, der er påvirket af tørke. Og det grønne her, det er scenarier, hvor vi holder os under 2 graders opvarmning globalt. Så selv hvis det skulle lykkes os at holde os inden for det, vi også politisk har aftalt globalt, så er det meget, meget alvorligt, også for fødevareproduktion og fødevaresikkerhed. Nu er det nok sådan, at vi kommer ikke til at holde os under de 2 grader, så det kommer til at blive ganske meget mere alvorligt end det. Vi har så set også på sammenhængen mellem tørke på det her areal og prisen på hvede. Og der er faktisk en meget, meget god korrelation. Vi har også hørt om krig og anden elendighed her, der også påvirker forsyningssikkerheden. Men kigger vi på det globale billede her over en lang årrække, så er det tørke, der bestemmer hvedeprisen. Så det har vi regnet videre på og lavet os sådan en empirisk model for, der stort set kan fange den variation, vi har haft hidtil i det. Der er selvfølgelig svingninger i det, som ikke helt forklares. Ja, jeg skal sige, at den model,
den kigger ikke kun på tørke i et givet år, den tager tørkesituationen over en 2-årig periode primært. Fordi det betyder også noget, hvor længe der har været alvorlig tørke, fordi det selvfølgelig påvirker kornlagrene. Kornlager er en meget, meget vigtig element for at sikre forsyningssikkerheden. Derfor ligger det sådan set også blandt andet i FN's verdensmål, at der skal være de her lager og også indblik, transparens i størrelsen af de kornlager. Nå, men hvis vi så bruger den her sammenhæng og kigger på fremadrettet, ikke? Hvordan kunne det gå med kornprisen? Og så kan I se her, at vi starter så på et niveau, der hedder 100 her i udgangspunktet, og med stigende temperatur op til cirka måske 1 grad eller sådan, så er der ikke stor effekt på kornprisen, men derefter begynder den at stige. Og selv ved en temperaturstigning globalt på 2 grader, der er vi så ikke endnu, men der vil vi jo ramme en fordobling af kornprisen, hvis det her holder stik. Det er så bare baseret på, hvad vi har haft hidtil. Ikke? Kigger man ind i mange andre, måske mere teoretiske modelberegninger på det her, så er de mere optimistiske. Der får man ikke helt så store prisstigninger i det her. Dertil vil jeg så sige, at måske er de bare teoretiske. Der er i hvert fald en meget, meget stor risiko i, at det her kan gå helt galt, også for verdens forsyningssikkerhed. Og hvedeprisen er jo meget, meget alvorlig for rigtig mange mennesker på kloden, især de fattige i verdens mindre udviklede lande. Nå, for at det ikke skal være løgn, så er det jo ikke kun korn, det går galt med. Forskere herunder, det er en af mine kolleger på mit institut, David Camarano, han har kigget på tomater. Og tomater indgår jo i rigtig mange steder herunder pizza. Og især de her procestomater til ketchup og hvad har vi, er faktisk en meget stor også afgrøde og fødevare globalt set. Og det vi kan se her er, at den er faktisk også truet i de nuværende dyrkningsarealer, både på grund af temperatur. Tørke spiller også ind i det her, men temperaturen er noget af det. Så efter omkring 2050, med mange af de scenarier, vi kigger ind i her, tegner det til betydelige produktionsreduktioner. Så pizzaen er truet. Og hvis man skal lave øl, det hører til en pizza, så har man også brug for kornet. Det har I hørt er truet. Men nu er humlen også truet. Det er et nyt studie, der er kommet ud her, i hvert fald i de nuværende dyrkningsområder, som jo typisk ligger i Tyskland og Tjekkiet, kommer vi til at se også produktionsnedgang i sådan noget som humle, men ikke kun produktionsnedgang, også nedgang i kvaliteten af den humle. Så det at få en IPA kan være svært fremover. Ja, det her er faktisk ikke sjovt, fordi det her kræver, at vi får håndteret tingene. Og det her, især det med en stigende variabilitet, større usikkerhed, ekstremer osv., er virkelig noget, der skal tages hånd om. Og rigtig meget handler om vand, enten for meget eller for lidt. Og oven i det kommer selvfølgelig de direkte konsekvenser af temperaturændringer. Jeg vil slutte her. Jeg ved godt, det ikke er positivt, men det er sådan, det er.